Lad os stille begynde at spille musik igen, du må få lov til at tænde det. Det er også meget godt med at ligge over nogle par timer. Så, tænd! Nej. Kom i gang. Lad os gå skyde der. Ah, come on, den er bedre for dig. Samt tændte pisse. Du mistede 16 rockers. Ja, men jeg har også ude for dem tilbage, ikke? Ja, men vi har også været ude og farme mig også.